de jo spændte jo. Hvad siger du? Men han har altså ikke lektier. Nå, det har jeg. Nej. Og din klasse er min klasse. Det der Philips tasker der, skal jeg. Det er Philips! Jamen, det er Philips taske, det der. Ja. Jeg kommer til at tage det der af min. Nej. Så er der lang tid, til du skal ud i skole. Hvis det ikke er sjovt allerede nu. Hvad med de penathus og alt muligt? Hvad der er det? Ja. Nej, den bliver der ikke til at bære, hva'? Så lad mig lige sige lige til alle sidst, at det der, det var jo første skoledag, og det klarede de rigtig fint, synes jeg. Super godt. Nogle praktiske ting. Der ligger noget post nede i postmappen allerede. Så hvis I er søde. Der står postmappen ude på mappen, så man er ikke i tvivl om, hvad det er. Der er selvfølgelig køleskab her, hvor der kan lægges madpakke og timad og drikkedum på morgenen. Ikke? Så. Jeg har ikke spist mad i dag. Jeg venter med til i morgen. Og den der postmap, der ligger en seddel i, som I skal skrive noget på og aflevere tilbage i postmappen til os. Ikke lige i morgen, I har andre dage. Men det er sådan et stamkort oplysningsseddel, vi gerne vil have på børnene. Ja. Og så lidt til orientering. Jeg hedder Helle. Jeg er børnehaveklasseleder, og Camilla, som også er børnehaveklasseleder. Og Camilla har 24 lektioner. Vi går i skole 25 lektioner. Jeg har 24 timer, og jeg har 25 lektioner. Der var ikke råd til den sidste lektion. Den sidste kan jeg simpelthen ikke gå igennem. Nej, det har vi forsøgt. Så jeg ved ikke, om det blev sagt til det der med de der farver ude på døren. Ude på døren, der er sat en gul Sojas-barns navn på. Og det er så meningen, de skal være herinde så mange dage, så rykker det. Vi skal nok sige til børnene den sidste dag, de er herinde. Og så er vi jo så snille, så vi skynder os at flytte de her små sædler til den dør, så når man kommer om morgenen, så kan man se, hvis børnene ikke kan huske det. Den gule, den er lige rykket over derovre for eksempel. Vi har jo 3 lokaler. Vi har en ved siden af og her. Og så har vi faktisk et til vi kan disponere over, når det er. Det er vi ikke helt færdige med, for der er jo fusioner, der er rigtig gang i mange ting, vil jeg sige. Så, det er fordi vi voksne, vi bliver i det her lokale, vi er og jeg, og så rykker børnene, så vi når at have alle børnene hjemme i løbet af de næste 14 dage. Den her gruppe kører de næste 14 dage. Ja. For ikke gøre det mere forvirret, end højskolen er, ikke også? Så, ja. Så rykker vi. Fra kl. 8 til kvart i 1 hver dag. Det var det nødt til. Og vi bliver skrappe. Man sidder inde på sin plads kl. 8, ikke også? Og vi vil rigtig gerne have, at det der med at aflevere sådan noget, det er noget, der bliver gjort sådan lidt hurtigt, ikke også? Ja, ikke også, fordi at det skaber en rigtig meget uro, og så er der også nogen, der til sidst bliver lidt ked af det lige pludselig. Fordi at der er nogen, der ikke lige fik sagt farvel, og så står man lige lidt længere og trækker tiden. Så vi er lidt skrappe nogle gange, fordi det er gode vaner, der skal arbejde sent på starten af, det synes vi. Ikke også? Vi skal passe jeres arbejde og komme til tiden, det skal børnene også, ikke? Så ellers har vi ikke andet, så er det De kan også få en masse gode gaver og sådan noget, så sidste år var der en gave. I år der er simpelthen væltet med gaver på de forskellige firmaer, så de har fået lidt flere, ikke også? Men det kan børnene jo gå hjem og vise jer. Og opgaven, de har lavet i dag også. De har allerede lavet opgave første dag. Ikke også? Så det kan I jo gå hjem og kigge i mappen. Hvis der er et eller andet, kom til os. Endelig stort og småt, det er rigtig vigtigt, ikke også? Ja, det er sige, hvis noget, man undrer sig over, ikke også? Og ellers så vil jeg bare sige, at I må gerne gå med jeres små puder. Og nu er det helt i orden. Hvis nu fra alle sammen jeres små pus med hjem, men gå lige ud og sige, at jeg selvfølgelig tager med hjem. Det er ikke også, I har sagt det.